Hej og velkommen til SMB Gameplays. Undskyld, jeg er alene lige nu. Det er mig, der er B, altså i til sidst. Det står ikke for Super Mario Bros. Det står for Zip Marcus Benjamin. Velkommen til den her kanal. Det her bliver den første video, som jeg desværre må være alene i. Fordi Zip, han er her ikke, og Marcus han er lige taget tombold. Så ja, jeg er nødt til at lave den alene. Det her bliver den første video, der kommer til at lægge herinde. Her har vi vores Twitch. Her kommer vi til at se livestreams. Jeg kommer til der livestreams, og vi kan lige prøve at kigge her. Her er også vores Twitch-kanal. Og så kan man så der har vi den her, som vi kommer til at lave livestreams på. Undskyld, jeg optager med Bandicam lige nu. Jeg kommer ikke normalt, når vi kommer til at lave spil og sådan noget, der kommer der ikke der kommer jeg ikke der optager jeg ikke med Bandicam, der optager jeg med Fraps her. Men det gad ikke at virke lige nu. Det er lidt irriterende, men derfor bruger jeg lige det her Bandicam. Men ja, velkommen til SMB Gameplay. Jeg håber I kan lide vores kanal. Der kommer meget gameplay, der kommer meget Minecraft. Fordi vi har tænkt på at nu købe os en server og sådan noget. Men jeg vil ikke afsløre for meget. Men ja, velkommen til SMB Gameplays. Vi ses. Hej.